Hvor gammel bliver en trækbi? 3 uger. Ja, det siger I. Men Harris, han mærkede engang nogle arbejderbier. Sidst i september måned, og i juli måned, der fandt han en levende arbejderbi med et mærke. Den var i stedet mellem 312 og 324 dage gammel. Det er det. Altså, på begynderskud, så siger vi, en trækbi bliver 3 uger. Men vi ved godt, at hvis det er bare gang i nektartrække, så dør den efter en uge. Okay. Vi ved også godt, at hvis en trækbi, nu er der altså ikke noget til at nektar, og de har bare sådan et behov for, at der er nogle flere husbier, så kan en trækbi godt blive til en husbi igen. Og så bliver den fodret af ammebierne og får Gelée Royale, og så kan den blive meget ældre. Så det er det, der afgør, hvor gammel den trækbi bliver, det er, hvordan der foder den får. Men det er godt, vi har sådan nogle simplificeringer, fordi det er det, der gør det nemt at huske, men vi skal bare huske hele tiden, at det er ikke så enkelt, som vi altid prøver at gøre det. Hvor gammel kan en ammebi blive? Jamen altså, den kan normalt jo bare være en ammebi i 3, 4, 5, 6 dage, ikke også? Men den kan blive 75 dage, kan fungere som ammebi, hvis man bliver ved med at tage yngel fra dem, og de siger, ja, vi skal have noget mere yngel, vi skal have noget mere yngel, så kan den blive ved i lang tid. Sådan er naturen. Det er det samme med det der med jordbakterien, botulinibakterien. Jamen altså, det går godt de fleste gange, men der er undtagelser hele tiden. Og sådan er naturen, sådan er vores bier. Vi kan stille mange regler, men vi får hele tiden undtagelser.